don't understand when we used to build it da-da-da-da. Det starter meget tit med, at du bare har en guitar eller har et klaver, hvor du sidder og spiller et eller andet. Og så begynder folk at arbejde med harmoni og melodi, og så begynder man at skrive teksten. Jeg synes, det går ret godt indtil videre. Det går godt. Det går mega godt. Se Benjamins kamp for at blive sanger i efterårsferien på Ultra.